Velkommen til mit kontor i København. For nogle dage siden holdt jeg et foredrag i Svendborg på Svendborg Erhvervsskole om det spørgsmål, at hvis man er lærer på sådan en skole, er ens job så et job, eller er det et kald? Og det vil jeg egentlig gerne dele med alle jer, der ikke var til stede. Der var godt over 200, men der var også nogen, der ikke var, og det vil jeg gerne dele med jer. Så spørgsmålet er undervisningen et job eller et kald? Jeg tror, man kan finde ud af, hvad man selv mener, ved at tænke på, hvad man ville svare, hvis ens borddame eller borherre spurgte en, hvad er det egentlig, du laver? Siger man så, jeg underviser på Svendborg Erhvervsskole, og jeg har så mange elever, jeg underviser i de her fag, og så er den sådan set ikke længere. Eller siger man, jeg har en meget vigtig opgave, og det er nemlig, at jeg skal uddanne næste generation af osv. Og det er lige præcis det spørgsmål, hvordan man selv opfatter sit job, det er det, jeg gerne vil sige noget om. Folk, der har forskellige job, de har jo en sag, de har en opgave. Og bankfolk, jamen deres opgave, det er at sælge finansielle produkter og tjene penge på det. Ejendomsmæglere, de sælger boliger, eller hvad de sælger og tjener penge på det. Og er man politiker, jamen så er ens opgave at blive genvalgt. Det er i hvert fald de fleste, der mener det. Skuespillere, de arbejder som død og djævel for at få bifaldet. Og er man kommunal sagsbehandler, så tror jeg, at man opfatter sin opgave, som man skal sørge for, at borgerne bliver behandlet retfærdigt og får de ydelser, som de skal have. Alle de der er eksempler på, at jobs er jobs, men ikke opgaver. Og derfor vil jeg nu sådan lige stille spørgsmålet, hvad er egentlig sådan en erhvervsskole som Svendborg Erhvervsskole, hvad er den sag? Og hvis man siger, at det er uddannet 800 elever af mange forskellige slags, hvert år, sådan at de kan bestå eksamen og komme ud og få et job, så tror jeg ikke, man opfatter sit job som et kald. Hvis man derimod siger, at vores opgave på Svendborg Erhvervsskole, eller hvilken skole du nu er på den skole, der er vores opgave altså at uddanne næste generation af håndværkere, teknikere, handelsfolk, ledere, eller hvad det nu er, nemlig folk, som kan skabe et bedre Danmark eller en bedre verden. Og det vil sige, folk, der kan få vores huse til at fungere optimalt og holde længe. Folk, der kan få vores installationer til at være sikre, velfungerende og bæredygtige osv. osv. Opgaven er meget større end bare det, man gør. Den opgave er jo, hvorfor man gør det. Og når man så spørger, okay, hvordan gør jeg det så? Så kan man jo også sige, at vi underviser i pensum, og vi fører eleverne op til eksamen og sørger for, at de klarer sig godt. Man kunne også sige det på en anden måde, at vores opgave, det er at facilitere den læring, som hele formålet med det, det er at facilitere læringen og sørge for at finde de talenter, som den eneste elev har, og sørge for at udvikle dem optimalt. Det var en anden måde, og igen hæver det man gør, op til et højere niveau. Og når man ser på skolen, jamen så er dens opgave efter min mening at uddanne næste generation af folk, der kan skabe fremtidens Danmark. Heldigvis er der en masse gode forbilleder. Hvis I tænker på Danmarks 20 største virksomheder, så hvem er det egentlig, de er startet af? Er de startet af PhD'er og meget, meget kloge folk? Nej, de er startet af, mange af dem er startet af håndværkere. Grundfos blev startet af Poul Due Jensen, han var smed. Danfoss, Mads Clausen, det samme. Vestas blev startet af en smedemester. Novo blev startet af to maskinmestre. Det er jo slet ikke doktor det ene og doktor det andet. Verdens førende designvirksomhed, Jacob Jensen Design, blev startet af en møbelpolster, nemlig Jacob Jensen, han var møbelpolster. Så det betyder enormt meget, hvad sådan en skole gør for at udvikle næste generations Danmark, altså bidrage til et bedre samfund. Og det er det, der er sagen, og det er det, der er kaldet efter min mening. Hvis man nu skal sætte det her ind i en sammenhæng, så kan man sige, at det hele drejer sig om at fokusere på hvorfor og ikke bare hvad. Og det vil jeg godt give et enkelt eksempel på, nemlig at noget, der ligger langt væk, fængslet i Granada, som er den, tror jeg, tredje største by i Nicaragua. Fængslet der er en politimester, hun har ansvar for det, og hun har faktisk nydefineret fængslets hvorfor. Tidligere sagde man jo, at formålet med et fængsel, det er jo at spærre folk inde. Men hun har sagt, at formålet med fængsel, det er faktisk at bekæmpe kriminaliteten i Granada. Og det er jo ikke nok at sige det, så må hun også lave reglerne om. Og hun har så etableret en ny regel, som siger, at fangerne, de skal ikke bare sidde og arbejde. De skal ikke bare sidde og kede sig inde i cellen, de skal faktisk arbejde.
Og for hver dag en fange arbejder, der får han 2 dages rabat på sin straf. Og det vil sige, at har man fået 3 års fængsel, så kan man faktisk sidde det af på 1 år, hvis man arbejder hver dag. Når man så har arbejdet hver dag, så har man jo lært et eller andet håndværk, f.eks. at reparere cykler. Og når man så forlader fængslet efter 1 år, så får man faktisk en værktøjskasse med, så man kan starte en cykelreparationsforretning. Så skal man komme hver søndag i efterfølgende 2 år og arbejde på fængslet, for at vise, at man stadigvæk har en tilknytning til det, og at man ikke gør kriminalitet. Det har vist sig faktisk at være meget positivt. Det har reduceret kriminaliteten, det har også reduceret antallet af folk i fængslet, og det har gjort, at de er kommet ind i en positiv løbebane. Det hele drejer sig om, det er det, man kalder on-boss-ledelse. Og on-boss-ledelse, det er at sætte formålet før bundlinjen. Man skal ikke glemme bundlinjen, man bare sætte formålet først. Og formålet er ikke at tjene penge på at lave pumper, men derimod at levere rent vand til de folk, der har brug for det. Det betyder at sætte formålet først. Når man så har et rigtig godt formål, så kan man engagere en masse mennesker i det, og ikke bare ens medarbejdere, men også folk, der ingen penge får for det. Og på den måde, så kan man få meget, meget større, skabe en meget, meget større værdi. Og i sidste ende, så kan man vælge en forretningsmodel og gøre det på, så man også tjener penge ved det. Og det er jo nødvendigt, at sådan noget også er økonomisk bæredygtigt, fordi ellers har man jo ikke råd til at gøre mere og bedre til næste år. Nu kan vi jo godt spørge, hvad så min sag? Og jeg har faktisk også en sag, og den sag er at inspirere folk som ledere, som dig, der lytter på det her, til ikke bare at løse deres opgave, men at gøre en positiv forskel i samfundet. Og gøre det så godt, at deres virksomhed og de selv tjener endnu flere penge på det, end de ellers ville have gjort. Og det håber jeg, du bliver inspireret til. Vil du vide mere, så gå ind på www.larskolin.dk.